Hej piger, det er så mandag i dag, det er godt nok rimelig sent. Klokken er 7 minutter over 12, og ja, jeg er ret træt. Sådan virkelig træt. Men ja, jeg skal lige lave en videoblog, og den bliver nok sådan lidt hurtig, fordi at klokken er mange, og jeg vil gerne i seng. Så ja, jeg synes skolen var sådan, det var sådan, vi lavede ikke så meget, og det var sådan meget hyggeligt, og det var dejligt med vejret, det var rigtig dejligt, og så bagefter så tog vi jo hjem til Mathilde og lavede noget smoothie og hyggede, og bagefter tog vi i aftenklub, og så tog vi hjem til Mathilde, så jeg synes faktisk, det har været en rigtig god dag. Og i morgen det her, det er også en god dag, fordi at vi har fri, og det kan være, at vi tager i byen, nogle af os, og ja, det er dejligt vejr, det er ved at blive rigtig dejligt forår. Resten af ugen skal vi, altså det bliver en rimelig dejlig uge, fordi det bliver bare sådan, vi er fri igen på fredag, så vi har kun 2 skoledage tilbage af den her uge, så det er faktisk ret vildt. Ja. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg har ikke sådan forberedt noget til min vlog den her gang. Jeg er bare sådan, ja. Jeg er totalt træt lige nu. Men jeg håber, I har haft en god dag, og nyt solen og nyt vejret, og godnat. Hej hej.